Hvad siger du? Kan du sige mere? Hey? Hvad siger du? Hvad siger du? Kan du sige noget? Hvad kan du sige? Hvad kan du sige? Du kan sige en lille lyd. Kan du sige mere? Kan du sige mere? Hvad kan du sige? Hvad kan du sige? Må jeg høre? Hvad siger hun, frøken Tiksen?